har jeg lært? Jeg har lært, hvad forskellen på skønlitteratur og faglitteratur er. Faglitteratur, det er sådan, hvor man lærer noget om det emne, man har valgt. Og skønlitteratur, det er bare, hvor man læser for at have det sjovt. Og så, hvordan har du arbejdet? Jeg synes, jeg har arbejdet sådan fint, både koncentreret nogle gange ukoncentreret, ikke været særlig seriøst. Hvilke udfordringer har der været? Jeg har haft nogle problemer, fordi at jeg ikke kunne screene. Jeg kunne ikke optage en skærmoptagelse, så jeg måtte filme på iPad. Hvilke gode oplevelser har du haft? Jeg synes, det har været sjovt, og det har været spændende at arbejde med, og det har været sjovt sådan forestille sig de der linjer, der står der, men der slet ikke står der. Forklar dine fortolkninger ud fra dine billeder. Fortolkning for den her, det er sådan, at moren hun sådan hele tiden føler sig udenfor, at det hele tiden er farens og drengens projekt. Og sådan her, det er, at han sådan lyver over for sin far, altså fordi han hammer sig over fingrene, så spørger faren, er det okay? Og så siger han, ja, men man kan bare se, at det går mega ondt. Og sådan her, så er det som om, at faren sådan er mega sur og sådan noget, og bare smører sin vrede væk på det der rugbrød. Og sådan den der, det er som om, at der det der, det er hvad jeg sådan synes, der står, eller det står imellem linjerne. Altså, at det er som om, der står, at han slog hende, altså sådan ordentligt lige i ansigtet. Og så der, hvor han står på den anden side af hegnet, hvor faren siger, han skal komme op og klatre over, så er det som om, at der står, at han sådan drømmer om at komme væk, sådan ud i verden og være fri og sådan noget.